Vi skulle have et vigtigt møde med en dyr. Ja. Hvornår kommer han? Vi kan lige se, om han kommer. Nu kommer han. Oj, der kommer han. Hey, kom ind. Hey. Kom her. Hej. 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 Jeg har jo haft et møde med jer om ISS her kl. 10:30. Ja. Ja, jeg vil gerne sige, at ISS, det står for International Space Station, eller på dansk hedder det så den internationale rumstation. Det er da rigtig spændende. Det har jeg aldrig hørt før. Hvad laver man på ISS? Jamen, på ISS der eksperimenterer man med ting fra jorden, som man så tager op, og så ser man, hvordan de opfører sig, når der er tyngdekraft. Hvad har man taget med Så det skulle om? man for eksempel lave noget med nogle tændstikker, hvordan brænder en tændstik, eller hvis man får en klud, eller sådan nogle ting, som er så normale, og så ser man det helt anderledes ud. Ja, hvor mange mennesker er der på sådan en ISS? Altså lige nu, så er der 6 mennesker 6 op mennesker? på ISS. Ja, og det plejer der så. Har der været mere end 6 mennesker 6. op på ISS? Nej, 6. der plejer bare at være 6. 6. Okay. Ja. Okay. Hvor mange lande har været med til at bygge ISS? 21. 21 lande. Og det er... det er blandt USA, Rusland og faktisk også Danmark. Danmark? Ja. Så må vi jo have doneret en masse penge til sådan noget. Ja, Kan man godt sige. Hjælpe med at bygge det. Hvornår startede byggeriet? Men jeg startede med at bygge det i 1998. 1998? Ja. Der brugte man ikke telefoner. Nej, det er vel på samme måde som i dag. Ja, hvornår skulle den så være oppe i rummet? Er den oppe nu? Ja. Efter planen skulle den være bygget helt færdig i 2010. Og man gjorde det ved at sende flere moduler op, og så sendte man et modul op i gang, og så samlede man dem sammen og byggede det op i rummet. ja. Og faktisk Byggede man det så op i rummet? Det gjorde man. Det er lidt crazy. Ja. og faktisk Hvad var så alternativet? i går, der sad jeg ude på min terrasse og nød aftensolen. Og så jeg lige der, at der var den ISS, den fløj deroppe. Og jeg kunne Det må se, da have været rigtig hurtigt. ja, den var rigtig hurtig, fordi den tager faktisk omkring 15.000 ture rundt om jorden om dagen. Om dagen? Ja, Og hvordan kunne du være sikker på, at det var ISS, du så oppe i rummet? altså det er meget kompliceret. Men jeg er ekspert, så derfor så så ved jeg det. Man ved det bare, når man er ekspert. Man kan sådan Ja. ligesom se. Der er nogle forskellige kendetegn. Ja. Kan du en af dine kendetegn? Det er svært at forklare. Er den hurtig? Ja, det er jo for eksempel et. Og så er også den lyser. måde, det er ligesom den måde, den lyser på. Det er helt anderledes end En i den andre stjerne. stjerne, månen Ja. eller Det er helt anderledes. Det er helt anderledes. Og man skal bare man skal vide, hvad man kigger. Man skal vide, hvad man kigger efter, ellers så dur det overhovedet. Mm. Altså, Jeg så lige der har bare hørt, at stjerne. ISS er blevet forsinket af noget andet, fordi det forulykkede. Ja, det var en rumfærge. Columbia hed den. Den forulykkede på vej hjem i år 2003. Det var Det var en stor gris. ja, En stor kris. så derfor så blev ISS lidt forsinket. Hvor langt er ISS fra jorden? Den er 350 km over jordens overflade, så det er faktisk lyder ikke. ikke så meget. Nej, det er faktisk ikke særlig langt over. Det er relativt tæt på jorden. Altså, der er langt op, ikke selvfølgelig, men hvis man skulle gå, ikke? Men det er jo ikke sådan, at det er faktisk ikke så langt væk, hvis man ser det udformet af. Hvor rummet? Nå, men jeg har hørt, at ISS, det var rigtig dyrt. Det var den. Den kostede Det er en 150 milliarder dollars. ISS. Og for dem, der ikke ved, hvor meget dollars er, så er det omkring 700 milliarder kroner. Så meget kostede. 700 milliarder. Og det er også 700 Og det er milliarder også det, der gør ISS til det dyreste bygningsværk i menneskets historie. Det dyreste bygningsværk Yep. i verden, der er bygget i rummet. Ja, men det er mennesker, der har bygget det, så Ja, det dyreste det er bygningsværk menneske. i menneskets historie. Ja. Det lyder rigtig spændende med sådan noget. Mm-hmm. Nemlig. Nå, Det er også derfor, vi hvad hed ISS, da den først blev? Jamen altså, i begyndelsen startede USA med at kalde den Freedom. Freedom. Altså det er dem, der ikke har engelsk endnu. Altså går i anden klasse og sådan noget. Så betyder det betyder frihed. Frihed? Ja. Mm. Nå, men hvor hurtigt er sådan en ISS?
Det kan man jo regne ud, hvis man ved, hvor mange gange den Altså- flyver rundt om jorden, og hvor højt op den er og sådan noget. Men for at spare dig matematikken, så kan vi sige, at den er 7,7 km i sekundet i hastigheden, ikke? I kredsløbet. Så det er pænt hurtigt. 7,71 Det er herfra km til, i sekundet. jeg ved faktisk ikke. Hvilken dag var det, man begyndte at lave ISS? Man begyndte den 22. Ikke den 22. Man begyndte den 20. 20. november i 1998. 1998. Og det var, da Rusland sendte Sejr-modulet op i rummet. Det er gammelt. Meget gammelt. Ja. Tak for jeres møde her. Ja, det var da vældig jeg spændende. håber, at det var lærerigt. Og, Ja. Ja, og nu ved jeg noget mere om ISS. Ja, og freedom, hvis Ja. vi kan kalde den det.